Min søn og jeg, vi forstår simpelthen ikke hinanden. Altså, han har lige brugt en formue på sådan et spejlreflekskamera. Har du forsøgt at snakke med ham om det? Jamen, han er slet ikke til at snakke med. Altså, først og fremmest har jeg sagt til ham, hvor vigtigt det er, at han køber det rigtige hus. Altså, før han springer ud i de dyre objektiver. Og hvorfor købe et zoom-objektiv? Han vil arbejde med lyssvage billeder. Men du får aldrig den samme lave blinde. Hvad skal jeg med et fisheye? Jeg nægter i hvert fald at gå ned på udstyr. Nægter du også at gå ned på udstyr? Komplet.dk er Nordens største e-handel med den nyeste elektronik. Vi ses på komplet.dk.